der. Jeg ved det. B bliver blokket. På piller. En død. 2 død af. Jeg wrestler. Jeg går ud og holder junk. Hold A, B, hold. Jeg går bro. Op i lobby. De spawner i lobby, kan jeg høre. Nej! De hopper ned nu. High ground stadig. En mand lobby. Backgrabber. De er inde på B Nej, nu. eller ikke. Ja, en med. Jeg vil sgu bag mig. Han er nede bagfra. 2 på B-flade. Hello C. Der er en, der løber på også. Ja, har ham. Kan Hør, du? de spawner op i lobby. Jeg fik 3! LOL! Kommer highway.